Jeg kan allerede se det. Jeg har ikke den fjerneste anelse om, hvad der foregår lige nu. Squid Game ser mærkeligt ud lige nu. Det kan jeg allerede sige. Okay, lad os prøve at analyse det her. Så nu er ordene deroppe rød. Og nu er der pludselig det her. Der er... ...17 gode streger her ved siden af hinanden. Og jeg har ingen anelse hvorfor, men jeg har tjekket det, og der er ikke noget, der er gemt i baggrunden. Det er simpelthen bare streger, og alt andet omkring er bare farven sort. Der er slet ikke noget, der er gemt. Hvis du lyser billedet op, finder du ikke noget. Jeg har ikke den fjerneste anelse om, hvad det her kunne være. Jeg har altså ikke den fjerneste anelse. Men hvis du vil gerne prøve at finde ud af, hvad det kunne være, så kan du tjekke for dig selv, for jeg har ingen anelse. Men ja, hvis vi kender os godt rigtigt, så vil jeg bade mine underbukser på, at den snart skifter. Og nej, det er bare en talemåde, jeg ved. Jeg giver ikke mine underbukser væk. Men ja, det var sådan set alt. Der er ikke meget mærkeligt ved det her, men... Men jeg håber, I kunne lide den her video, og hvad er det, du laver, Scott? Men vi ses, folkens. Bye bye.